så er Edvard Gallo nok mest kendt for Tortillas, med hvem han vandt verdensmesterskaberne på i 2010. Edvard Gallo har reddet World Cup-finalerne 8 gange, og er også ganske rutineret. Og må vi nok sige, vel i stand til at tro, at det Linde i dag med de 80%, så det skal blive rigtig spændende. Ja, indledningsparaden, der var i hvert fald ikke, der var ikke noget at komme efter. Men så skulle lige være den måske skridtet lidt for meget ud af den, men ellers meget, meget flot. Det plejer ikke at være den styrke at gå fri. Jeg synes faktisk, den er blevet lidt bedre der. Flot traversade. Der var man ikke i tvivl om, den var der hele vejen over, og bagparten var med. Ekstremt velkontrolleret. Ja. Hvert et skridt, den tager sammen den her vej. Ja, det er meget flot. Hun er også lidt mere frem i det. Det var godt nok et par fine travtøjser. Jeg tror, det er de bedste, vi har set. Og vores vinkel i hvert fald. Ja. Også udmærket til parade tilbagetræning. Ja. Og så kommer dens glansnummer, som er Piaf og Passage. Ikke en ro. Og fuldstændig på stedet Ja. også. Ja. Meget aktiv. Man kan godt lægge sig lidt mere ned, men kan du godt komme til at slippe tøjlen? Ja. Ja. Ja, udmærket skridt der. Meget flot. Flot anspring Ja. også.
stor spændstighed. Det er sådan lige før, hvornår bliver det for meget, så at man tænker, at den er spændt. Men jeg synes, det er en flot serie, den laver der. Det er også godt til her. Ja. I fri galop, rigtig flot. Enorm haseaktion og ind under griben, den har bagfra, den hest her. Ja. Og helt tilbage at samle lige efter chancementet der. Den er klar til næste øvelse, som er zigzag. Den har bagparten med til begge sider her. Flot. Der kom en fejl. Det er mig, der tæller forkert, eller havde den kun 13 der? Men det fik tror, han havde så en ikke. kort. Ja. Jeg lader mere mærke til, at den havde en fejl midt Ja, i. det så jeg også. Men jeg tror egentlig, han mistede 2. Hold da op. Sådan. Enormt, som den bruger de bagben, hva'? Ja. Ja. Du har ret i, den er blevet bedre i fri trav. Ja, der kommer mere, I men... starten af dens Grand Prix-karriere, så kom den næsten ikke fremad. Nej, det er præcis, men han er også stadigvæk nødt til at holde Ja. lidt tilbage på den, men han kan alligevel ride den bedre frem, end han har kunnet. Se den der rundt i hjørnet. Han er ikke ked af at arbejde, den hest der. Og nu bliver den næsten lidt for spændt. hva'? Ja. Ja, wow. Ja. Det må du nok sige. Det skal blive lidt spændende at se, om det er vinderen af klassen, vi ser der. Det tør jeg slet ikke begynde Nej, at sætte det nogle tør jeg tal på. heller ikke. Men Det er jeg også tror højpoint, måske- han skal rydde op mod. Ja, jeg tror helt Det er over det. 80%. Flot. From the Netherlands, Edward Gaal and Glocks Undercover. Det var publikumsvinderen, tror jeg. Ja, bestemt. Han er populær herude. Ja. Populær rytter. Det var sidste rytter i klassen. Ja. Så har vi bare tilbage til på gensyn i morgen. Edward Gaal and Undercover. We complete this Reen Aqua FEI World